Hej, velkommen til Epic Nordic Smerteklinik i Aarhus. Jeg vil i denne video beskrive vores bookingsystem og bookning af primær behandling hos Epic Nordic. For at beskrive mulighederne, når du booker hos Epic Nordic, så vil jeg først fortælle kort om smertebehandling af kroniske smerter. Lægefaglig behandling af kroniske smerter kan overordnet være interventionel eller medicinsk. Interventionel smertebehandling betyder, at der udføres en procedure, altså en intervention, som har til formål at skabe smertelindring. Det kan være et nålestik eller for eksempel ultralydsvejledt frysebehandling af en nerve. Derved adskiller det sig fra medicinsk behandling. Medicinsk smertebehandling er smertelindring typisk med tabletter, som du kender det. Men medicinen kan også administreres i form af plastre, som påsættes huden. Behandlingen af kroniske smerter kræver medicinsk ekspertise og kan oftest optimeres af fagpersoner med specifikke kompetencer i medicinsk smertebehandling. De få klinikker og afdelinger, som udfører interventionel smertebehandling, tilbyder sjældent højt specialiseret medicinsk smertebehandling. Omvendt har de medicinske smerteklinikker på sygehusene erfaringsmæssigt ikke noget tilbud eller samarbejde med interventionel smertebehandling. Det er uheldigt, fordi i gruppen af patienter med neuropatiske smerter, som afsluttes med utilstrækkelig effekt eller for mange bivirkninger efter medicinsk behandling alene, har lægerne hos Epic Nordic succesfuldt smertebehandlet mere end 80% med interventionel smertebehandling. Det vil sige, at vi oplever, at behandlingsmuligheder overses, når behandlingssteder ikke inkluderer eller alle behandlingstyper i smertebehandling. Epic Nordic har samlet ekspertkompetencer inden for både medicinsk og interventionel smertebehandling i én klinik. Sådan at vi har overblikket og kompetencerne ved mulighederne i begge behandlingsformer, så vi altid kan sikre den bedste smertebehandling. Så hos Epic Nordic har vi én klinik, men vi benytter stadig begge spor, det medicinske og det interventionelle, fordi smerterne skal behandles af eksperter i hvert spor. Når du booker tid hos Epic Nordic, vil du se 5 overskrifter. Den første hedder primær kontakt. Hvis du ikke har været behandlet hos Epic Nordic før, vil det typisk være din indgang til klinikken. De 4 øvrige overskrifter er behandlinger, som du kan booke, når du først har haft en primær kontakt. Under overskriften primær kontakt finder du 4 muligheder. Den første, som hedder primær diagnostisk undersøgelse, interventionel smertebehandling. Det er vores indgang til dig, som har smerter efter kirurgi, efter et fald eller en belastning, hvor neuropatiske smerter mistænkes. Eller en anden smerte, hvor der er ønske om en undersøgelse af muligheden for interventionel smertebehandling. Fokus for denne undersøgelse er at identificere den eller de nerver, som er årsagen til smerterne, og vurdere, om der er en mulighed for interventionel smertebehandling. Neuropatiske smerter er smerter, som stammer fra en nerve, der er blevet beskadiget, f.eks. ved kirurgi eller traume. Neuropatiske smerter kan være årsag til svære kroniske smerter, men overses ofte, og det kan medføre unødig ekstra kirurgi, fordi den rigtige smerteårsag overses. Hvis du vil vide mere om neuropatiske smerter, så gå ind på vores hjemmeside epicnordic.dk. Dernæst finder du under primær kontakt en mulighed, som hedder primær diagnostisk undersøgelse SI-ledsmerter. Du kan booke denne kontakt direkte, hvis dine smerter drejer sig om lænd-rygsmerter, og du vil have afklaret, om smerterne kan skyldes smerter fra sacroiliacaledet, som man forkorter SI-ledet. SI-ledsmerter er hyppige hos voksne i alle aldersgrupper, og kan være forårsaget af alt fra fald og graviditet til stillesiddende arbejde. Ofte er årsagen ukendt. SI-ledsmerter er underdiagnostiserede og mistolkes ofte som diskusprolaps eller iskiasmerter. SI-ledsmerter responderer godt på interventionel behandling, så det vigtigste er at få mistanken. Igen, hvis du vil vide mere om SI-ledsmerter, så læs videre på vores hjemmeside epicnordic.dk. Det tredje punkt under primær kontakt er primær telefonkontakt medicinsk smertebehandling. Den mulighed kan du booke som din primære kontakt til Epic Nordic, hvis dit ønske drejer sig om at få en kvalificeret justering eller opstart af medicinsk smertebehandling. Den primære telefonkontakt til medicinsk smertebehandling er gratis. Formålet er en samtale om mulighederne for medicinsk smertebehandling hos Epic Nordic. I forbindelse med samtalen med vores medicinske ekspert kan aftales tid til en egentlig medicinsk konsultation. Denne efterfølgende konsultation vil omfatte en grundig gennemgang af smerter og medicin, samt opstart af behandling, foruden 5 ugentlige telefoniske smerteopfølgninger. Hvis man er i tvivl om sine smerter og hvor man skal starte, så kan man med fordel vælge vores online diagnostiske vurdering til en start. Her vil vi på baggrund af din smertebeskrivelse og behandlingshistorik i et online spørgeskema give en personlig vurdering af de bedste behandlingsmuligheder.
Da Epic Nordic er én klinik, som har ekspertise i både medicinsk og interventionel smertebehandling, så vil vi naturligvis kombinere behandlingerne ved behov eller overflytte mellem sporene, hvis det er bedst for din smertebehandling. Med andre ord, så er du sikker på hos Epic Nordic at modtage den bedst tilgængelige smertebehandling. Vores behandling er grundlagt i mere end 15 års international forskning i det interventionelle smerteområde, som du kan se på vores hjemmeside. Og vi er fortsat forskningsaktive. Jeg håber, at denne forklaring har hjulpet med at forstå noget om smertebehandling og mulighederne hos Epic Nordic. Og så håber jeg, at vi kan hjælpe dig med smertebehandling af dine smerter. Du er altid velkommen til at kontakte os med spørgsmål. Vores kontaktoplysninger kan du finde på vores hjemmeside epicnordic.dk.